Ja, goddag og velkommen til Kasper og drengene fra Brasilien. Jeg tror altså, vi kender fornemmelsen af at sidde juleaften, og så rumsterer lidt skorstenen, og ned kommer julemanden og er vrissen. Og det er, fordi han har så travlt. Men der findes en mand, og det er dig, Jørgen Ingemann. Ja. Du er i stand til at få julemanden til at besøge dig som den første år efter år. Hvad er det, du gør? Jamen, jeg ved simpelthen, hvad julemanden vil have. Det er det. Han er jo helt vild med gift. Og der blander jeg en lille skål med gift og stiller den frem, gemmer mig bag gardinet, og så går der ikke mange sekunder, så sidder han og mesker sig, og han elsker det. Og så spiser han giften. Det lyder jo ikke rart, men så flyver han så videre bagefter. Fordi nu vil han jo gerne prynes. Ja, så springer jeg frem bag gardinet og gennemhøvler ham med et pianoforte af ældre dato. Nå. Og det elsker han simpelthen. Det er så, han ryster i hele kroppen. Åh, test mig, du musikalske mand. Det er han virkelig vild med. Det lyder som noget af en opskrift. Og hvad sker så? Så ligger han gaverne, og så er det, han så forsvinder væk på sin kane. Nej, fordi nu vil han jo pules. Pules? Ja, jeg orker egentlig heller ikke selv. Man er voldsomt træt efter at gennemhøvle ham med instrumenter. Men der er ingen vej udenom. De er ned med bukserne. Og så en ordentlig puletur. Ja. Og det elsker han. Det kan godt lide. Ja, det gør han. Ja. Hvordan gør du så det? Det er med akvareltegninger. Akvareltegninger? Ja, det er fine akvarel for ham. Og hvornår foregår det her? Er det under julemiddagen, eller er det før middagen? Nej, det er april. April? Ja, og i maj og i juni, ja, han kommer faktisk hver dag. Hvad han elsker det der. Jamen, hvad har han på i april? En habit af nødder. Det er fandme ikke julemanden, du. Det har julemanden ikke på. Så er det Henning. Så er det min svoger Henning, der har taget fusen på mig. Er det? Jeg skylder ham. Nu, den skylder jeg ham. Han skal pule sig. Han skal have gift, og han skal have tæsk. Ja. Tilbage der kun at sige, jeg vil lukke med et lille citat fra Nødborg Præstegård. Det. Er det jul nu for ho, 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 din svitsydige satan? Hej.